BT har et tip på deres hjemmeside, hvor de her remedier indgår. I skal nu på 30 sekunder gætte ved hjælp af disse remedier regne ud, hvad det er for et tip, der kan gøre ens hverdag meget nemmere ifølge BT. Ja, kan jeg se, at det er en støvsuger, det er en hårelastik, og så er det en dukke påklistret hår. Er opgaven forstået? Ja. Der er ingen huller i, Rasmus. Det er sådan, ser hun ud. Ja, det vil et perverse svin. Så spørger jeg, hvad er det for nogle mennesker? Det er der ikke. For at kunne følge tippet ordentligt, hvis I vil ramme det rigtige tip, så skal I tømme. Eller ikke tømme. Tømme den der først. Tømmer lige dukken. Nej. Tænder vi støvsugeren. Det var det, jeg mente. Er I klar? Værsgo, de 30 sekunder starter nu. Er det noget med at vaske hår? Man suger skidtet ud. Sådan her er det rigtige tip fra BT. Nej, det er jo et menneske. Ja. Nej. Nej. Nu er der ikke rigtig også nogle af os tre, der er født med en beskaffenhed med et hår, der gør, at vi har brug for hårelastikker, og aldrig nogensinde har haft brug for det. Men jeg har en idé om, at når man bruger en hårelastik, så er det nemmere at bare sætte den ind i håret. Jeg har ikke ret idé, end det er på begyndt at hæve. Også fordi, man ved godt, hvad man bruger. Og nogen af jer, der har kat? Ja. Ja, man ved godt, hvad man bruger støvsugeren til. Det er til at tømme kattebakken, og så høvler du den op i håret bagefter. Det hænger ikke rigtig godt sammen med. Er I klar på at tage en tur mere? Det må også være svært at gøre på sig selv, ikke? Altså, hvis man er alene. Hvad er der? Det er da rigtigt. Det er da rigtigt. Hvad tænker du? Ja, jeg vil ikke sige, hvad jeg tænker. Her på bordet er der nogle remedier. I kan bruge dem, som I har lyst til. I får 30 sekunder til at prøve at se, om I kan finde ud af, hvad kan det tip måtte være, som BT de gør hverdagen meget nemmere med. Værsgo. Noget med en højtaler. Højtaler, det skulle jeg godt tænkt. Det er meget, jeg er klavinagtigt, det I laver. Hvad fanden skal det her bruges til? Måske skal vi skære dem op, eller hvad? Hvor er højtaler? Hvad er det, I arbejder efter? Hvad er det? Hvor er højtaler? Kan du ikke komme ned i, og så kan man slet ikke høre det. Og så skriver man... I stedet for at slukke sin telefon. Perfekt! Så tager der med en lille hest her. Ja, hvis man ikke kan finde knappen til at skrue ned, så... Så har I lavet en decideret lyddæmper? Jeg har lavet en lyddæmper, ja. Den er altså også rimelig nem at have i lommen. Det kan jeg da så godt sige med det samme. Det er helt perfekt. Så ved du hvad, man sidder i toget, det larmer lidt, så sidder den der, og den sidder helt perfekt der. Jeg vil sige, det er faktisk næsten bedre end BT's bud, fordi sådan her ser BT's ud på sådan hjemmesiden. Det har Sjuske lavet. Det var fuldstændig ret. Må vi høre? Der er den. Men det fede er, prøv at nu skruer vi helt op, ikke? Hvad er det, Buren G, vi hører, tror jeg? Og så prøv at lægge mærke til, sætter vi den ned i her, så prøv at lægge mærke til, hvor markant højere lyden bliver. Eller... Jamen, det er helt vildt. Er det ikke... Hvad siger du? Jeg kan ikke høre, hvad du siger, Martin! Det er alt for højt!